Jeg falder på knæ ved Robert Johnsons grav. Jeg kan skimte bomuldsmarkerne gennem det tynde buskads på min højre side. Der er en traktor, der brummer svagt i det fjerne. Over mod venstre kan jeg ane kirken. En hvid, afskallet træbygning med et ydmygt lille sidekapel. Bortset fra det lille kors på toppen af gavlen, kunne det lige så godt have været et ganske almindeligt beboelseshus. Jeg er alene på kirkegården. Alene med de døde. Så er man da ikke helt alene, tænker jeg. Roberts gravsten er pyntet med de karakteristiske mangefarvede plastikperlekæder fra New Orleans. De hænger ned fra stenen og duer svagt i den lette aftenvind. En eller anden har grebet dem engang. I et splitsekund, neden for en af de rustikke smedejernsbalkoner, som de lokale, udklædte og hudende står og kaster dem ud fra under Mardi Gras-karnevalet. Det bringer held at gribe sådan en perlekæde i luften. Og det held har griberen bragt med sig herop, til Mississippi, til Little Zion, Baptistkirkens kirkegård, til Robert Johnsons grav. Nu smykker den, sammen med alle de andre rituelle gaver, den store sorte gravsten. Plektre, mønter, kapsler og en halvtom flaske Jack Daniels. Gad vide, om giveren har drukket den anden halvdel selv, tænker jeg. Her, på stedet, i en slags nekrofilt ritual. Det pusler pludselig ind i buskadset. Mit hoved drejer sig instinktivt efter lyden. Hurtigt, på vagt. Der er ikke noget. Ikke noget synligt i hvert fald.